Hej alle sammen, velkommen tilbage til den her video. I dag skal vi prøve at lave noget mad. Yes, så lad os komme i gang. Så vi starter med noget kiwi her, som I kan se. Det tænker jeg lige, vi skal få fikset. Let's go. Så er der kiwi. Yes sir. Så nu har vi lavet kiwierne, så nu hælder vi dem herned. Og så begynder vi på et æble lige om lidt. Jeg vil lige have mos det her, tænker jeg. Så lad os mos. Let's go. Okay, så jeg fandt den her gaffel med en ske på. Så nu tænker jeg lige, vi moser det her hurtigt, og så tager vi så et æble bagefter. Ja. Klar til æblet, så ja. Først så skal vi skrælle det, så jeg lægger det lige ned her. Okay. Nice edits. Ja. Let's go, så nu skal vi skrælle det. Så vi kan se. Ja, så jeg skal lige færdig, så jeg lige sætter det sådan time hurtigt på. Ja, jeg ved godt, det er sådan lidt slow motion, det er fordi jeg filmede det med slow motion, men så har jeg sat speed på, så det er lidt hurtigere færdigt, så ja. Ja. Så blev vi færdige med det. Nu skal vi så rive æblet til mos. Ja, så det tager også lige lidt tid, så jeg sætter den også lige speed op hurtigt. Det som jeg siger her, det er, at jeg kom til at rive på den forkerte side, så nu bliver jeg lige nødt til at vente den om for at rive resten af æblet, så ja, det gør jeg lige hurtigt. Ja, så jeg spiller lige lidt basketball med kluden her, jeg ved ikke lige. Sådan så æblen ud, når jeg har most dem. Nu skal de bare ned i skålen til det andet, så den tager jeg lige hurtigt. Yes. Så skal det bare lige hen over i. Jeg gør her. Yes. Godt, og nu til bananen. Nej, pili. Oh my god, GG. Bruh. Så nu skal jeg lige skære bananen. Det var lidt svært at filme, så. Men sådan der så ud, da jeg skåret i bananen, og nu kommer der lige noget SMR her. Sådan der, nu fik jeg skåret bananerne, sådan der ser det ud, og det skal også bare ind i skålen, så det tænker jeg også lige at få gjort her. Yes, så er den det hele over, og så nu skal det blende sammen. Okay, her kommer min søde kat lige, så satte han sig lige på stolen, og giver ham lige et kys på hovedet, you know. Yeah, man. Og nu går det lidt hurtigt her, mens jeg lige blender, you know. Yeah, man. Yeah. Let's go. Blende. Oh, min kat, han skulle også lige lukke til det. Yes, sir. Yep, og nu er vi færdige med det. Nu kommer der lige en solodans her. You and me together, yeah, I feel the power. Found her hidden in the weeds, yeah, my beauty flower. Hope I get the green light. I like you. Okay, nice solodans, nu går jeg videre. Så jeg smører noget toast med noget smør. Yes sir, fordi nu laver vi en sukkermad her, you know. Så putter lidt sukker på her. Yes, så lægger vi lige låget på, putter den tilbage. Og min anden kat kommer lige også der. Okay, jonglerer med tallerken, okay. Yeah, man. Okay, og jeg tabte den slet ikke der. Se, jeg tabte den slet ikke. Yeah, man. Og nu skal vi smage på det, så lad os komme i gang. Yes. Vi tager første bid af det, smager rigtig godt. Jeg elsker det hele blandet sammen, det smager rigtig godt. Og den næste bid, den er meget sur. Det var virkelig surt, den der kiwi, jeg fik der, man. Men det smager godt. Yes. Så jeg æder bare lidt videre her, tænker jeg, yes. Yes, finisher lige de sidste bidder her. Og så tager vi det brødet, som I kan se her. Så vil jeg bare lige sige tak for at I så med den her video. Husk at like og subscribe hvis I har lyst, og vi ses i min næste video. Hej!